får vi lige lidt mere med. Det er bare min nabo, så Lotte, hun skulle tage nogle slemme piller, hun ikke kan lide. Og det var min finger, der sagde knæk. Så nu ved I også det. Og min nabo, så Lotte Nele Jensen, hun kan også få sine fingre til at sige knæk. Bare så I ved det. Nogle gange kan jeg også få mine skulder til det. Men det skal man passe lidt på med. Bare så ved I også det. Jeg kan få det hele til at sige knæk. Ja. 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 Marie, vil du med over til mig? Fordi jeg Diana og personalen skal lige snakke sammen. Så tænker jeg på, at kunne du komme over til mig? Ja, det kan vi nok godt finde ud af. Ja. Ja. Jeg skal bare lige have nogle sko på. Ja, ja. Jeg kan gå og hæve dem. Ja. Ja, jeg kommer bare derovre. Ja. Sådan der. Sådan. Kan I se, jeg skal have sandaler på. Så. Så er lige det. Hører lige sådan der. På med dem. Med mine sandaler. Og så går vi sådan der. På med dem. Sådan der. Så nu ved I også det. Nå, skal du det? Hvor lille nabo, Diane Pia Heimann. Ja. Sådan der. Det er rigtig godt vejr. Så nu får vi lige det hele med på min film.